Sådan. Goddag og velkommen. I dag har vi besøg af en ung mor. Hun hedder Anne Gert. Goddag og velkommen. Og din mor siger velkommen. Og tak fordi du ville komme. Det var så lidt. Så du er jo også mor, og ja, din mor er en mor, jo. Og du er din baby med i dag. Ja, okay. Og hvor gammel er det nu, du er? Ja, jeg er lige pludselig 16. Ja. Hvad med faren? Ja, men han er ligesom stadigvæk nede i Afghanistan. Afghanistan? Ja, din mor er i Afghanistan. Hvor gammel er det, han er? Han er 38. 38? Ja, han var med i folkeskolelæreren, så får han at have ved siden af. Ja, det er måske lidt fjollet, ikke også? Men altså, han må ligesom ikke gå i 6 millioner, ikke også? Som i gymnastiktimen, eller... Nej, men han var historielærer. Men så er han så soldat i stedet for. Og du vil gerne have ham? Ja. Han sagde ikke noget om det der. Det kan man bare selvfølgelig være med at sige. Så han er nede i Afghanistan nu, og han kommer måske hjem til fødslen. Gør han det? Ja, jeg ved ikke, hvornår han skal føde. Hvilken måned er nu, jeg må sige sådan? Ja, som om jeg har talt på det. Det skulle du da gerne have. Ja, jeg ved sgu ikke, måske, altså ikke lige 8. måned, tror jeg, sådan. Ja, din mor går i 8. klasse. Okay, så.